ser dygtig ud, dem der. Synes du? Ja. Det er sådan noget stilrent noget. Jeg har læst, det skulle være meget sværere at male, end det ser ud. At male en prik på et lærred? Jeg synes, det ser rimelig overkommeligt ud. Er du sikker på, at det er den vej, du vil gå? Jeg troede, vi havde snakket om det her. Jamen, det er bare sådan set ud i fremtiden. Man skal jo kunne noget helt specielt for at kunne leve af det. Og... Jamen, hvad med job? Du synes ikke, jeg kan noget specielt, eller hvad? Mulle. Du er en god støtte. Det kan godt være, at du ikke tror på mig. Ja, og på mine evner. Men det gør jeg altså. Og nu skal jeg altså gå. Okay? Ja. Ring, når du skal hentes. Velkommen til udstillingen. Godt arbejde. Nå. Ja, hej. Jeg vil gerne have udstillet mit maleri. Det her det er en ambitiøs kunstudstilling for kunstnere med særlige evner. Udelukkende det bedste kommer ind. Ja, og det er jo det her, jeg brænder for. Så der må jeg lige fortælle dem. Deres stykke kunst ikke er tilstrækkeligt. Det skal være mere professionelt. Altså, der står jo åbent for alle lige på skiltet der. Nå ja, men med det mener vi dem, der har høj standard nok. De er naturligvis velkommen til at komme igen på senere tidspunkt med andet kunstværk, der kan leve op til standarderne. Vi kan ikke lade alle komme ind. Men? Så jeg skal bare komme igen med et maleri, der er højere niveau? Ja. Og husk lige, at publikum vil jo gerne have et stykke af kunstneren. Et stykke af kunstneren? Ja. Kan I fortsat have en fornøjelig dag? Ja. Okay. Ja, jeg har malet det her nye maleri, som jeg gerne vil have udstillet. Og det er selvfølgelig mere professionelt malet. Ja, hvad end det så betyder. Ser du, en ting er, at du har en professionel tilgang til det håndværk, der ligger bag det at lave et maleri. Men den anden ting er, at maleri, det skal også sige noget. Det skal have et udtryk. Det der maleri, du udtrykker noget, der er kedeligt. Intetsigende. Desuden så farver det er gammeldags. Du bør måske prøve at male noget monokromatisk i stedet for. Monokromatisk? Ja. Hvilket er? Færre farver. Færre farver. Så færre farver er mere spændende at se på? Ja. Jamen, det gør jeg så. Det gør jeg. Kommer igen. Ja, jeg har lyttet til, hvad du sagde, og prøvet at male mere moderne. Med færre farver. Ja, jeg kan da godt se, hvad du har tænkt. Men jeg føler mig altså ikke draget af de billeder der. Jeg får ikke den følelse af wow, hvis du forstår, hvad jeg mener. Wow. Mm. Wow.
Jeg vil. Ja. Klokken 8, vågner klokken 10, fabrikken producerer kunst og simili. Du ved om det jeg laver er mere værd end det jeg får. Tænk at blive så rig uden at vide hvad der foregår. Jeg har et par veninder, en er varm og en er rig. Jeg vælger mig en vinder. Hendes navn er hjertefri. Nu vandrer jeg vej, ingen af jer selv forstår. Tænk om dem jeg taber er mere værd end dem jeg får. Der mangler dynamik, der mangler liv, der mangler sjæl. Det skal være organisk. Folk vil have et stykke af kunstneren selv. Synes du ikke, at det her det er ved at gå en lille smule for vidt? Jeg har malet det her organiske kunstværk. Det er et stykke af mig selv. Det var det, du sagde, at folk gerne vil se. Organisk, ja. Men alt for komplekst. Du skal tænke mere minimalistisk. Og så satte dimensioner til hinanden. Det er jo enestående. Jeg har set noget til nærmestvis. Så flot som det her, det er nærmest målløs. Det er moderne, og det er kvalitet, og det er dynamik, og det er sjæl. Og dog, så er det minimalistisk. Og så synes jeg, jeg kan fornemme kunstneren, når jeg ser på det. Jeg synes, jeg kan se dig i det. Ved du, hvad det fortjener? Det fortjener simpelthen ærespladsen på kunstudstillingen. Velkommen til. Det er en tankestrøm, det
Det er en revolution og et åbent brev fra en generation, der er fri fra freaks og filantropi. Til fædrene og deres psykiatri, vin kældrene fra 7 til 9, kong Hans. Daddy, you can get wrecked in the stands. Pas på, hvor du sætter din fod. Det er godt for det, der er op i dit hoved. Det er godt for det, der er op i dit hoved. Og der er øerne, der er land og byer, is på søerne, sol på Bellevue, ismand. Vågn op, vis hvad du kan. Giv mig kanterne, glem nu København. Giv mig bagenkop og et hjemstavnsavn. Hold stand fra Dybbøl til Rimmerby Strand. Det er smukt, det er større end du tror.